en video om, hvordan man finder arealet mellem to grafer grafisk i GeoGebra. Det kan fx være en opgave, som bestemmer arealet af området mellem graferne af disse to funktioner. Det man først lægger mærke til, det er, at der ikke er givet nogen grænser, øvre eller nedre grænse. Det tyder på, at dem skal man selv finde ved i løbet af opgaven. Så det, der i hvert fald altid er en god idé, det er at starte med at tegne graferne for de to funktioner. Så finder man nok ud af, hvad det er for område, man skal finde arealet af. Så lad os starte med f af x lige med minus x i anden minus 7x. Vi får tegnet grafen, og den anden g af x lige med 3x. Hvis vi kigger rigtig godt her, så kan vi se, at denne grafen for 3x og grafen for minus x i anden minus 7x, de krydser hinanden der og der, og så afgrænser de altså til sammen et område her. Jeg må indrømme, at jeg har snydt lidt på forhånd ved at indstille akserne alt efter, hvor jeg vidste arealet lå. Her kan det jo godt være, at man skal zoome lidt for at finde det rigtige område, når man sidder med opgaven i praksis. Men her var jeg forberedt ligesom i tv-køkkenet, så jeg kan med det samme se, at det her må være området. For at finde grænserne skal vi så have fat i skæringspunkterne mellem de to grafer, og vi kan se, at det er her i minus 10 og i 0. Så hvis vi skal have arealet mellem de to grafer, jamen så er det bare at bruge kommandoen integral. Der har vi altså den, der hedder funktion tal, hvor det så er underforstået, at jamen, den første funktion, det er den, der ligger øverst i området, og her øverst, der er det så det, der menes her, det vil sige, det er f af x, der ligger øverst i området, så der skriver vi f. Den funktion, der ligger lavest i området, det er så g, og vi havde den nedre grænse minus 10, og den øvre grænse 0, og så får vi arealet mellem de to grafer regnet ud. Det er 166,6x7. Og hvis det så skal være rigtig fancy, så kan man jo ændre navnet på denne værdi og kalde den for areal. Og så står det lige så flot her i opgaven, hvad arealet af området er lige med.